Hej, jeg vil rigtig gerne præsentere den her super lækre Etrusco T5900 FB for 2025. Den har den her super lækre front, som på de nye Fiat 25'ere. Den har automatgear. Den har toglygter. Den har alufælge hernede. Den har opvarmet sidespejl. Den har elsideruder. Der er plads til 2 gasflasker, som man har til sin varme, til sit køleskab eller komfur. Den har isoleret opvarmet spildevandstank. Herinde har vi plads ind under sengen til lidt, hvad man nu skal have med. Og det er også til at komme til inden fra vognen. Du har de her lækre, flotte stylingpaneler bagpå. Bilen er kun 5 meter og 95 lang og 2,32 bred. Herover har du vindue i døren. Du har selvfølgelig mørklægning i døren. Der er myggenet der. Du har trin op, og så har man herover, så har du håndtag. Hvis det er, man ikke er så godt gående, så kan man lige blive hjulpet lidt op der. Herover i sædegruppen, det er flotte af Osterpolster grå farve, virkelig flotte farver. Den har panoramavinduer heroppe. Den har pilotstole, der er selvfølgelig drejbare med armlæn. Mørklægningsgardinet herover, som man kan komme til. Og det er selvfølgelig begge sider, og der er også i fronten. Men super flot vogn. Dejlig køkken herinde. Nu skal jeg lade mig falde ned. Der er 2 gasplus. Og vask. Køleskab, herinde under køkkenbordet. Store skuffer og skabe. Herover er der skab til sit tøj. Der kan være en lille væk indenunder. Heroppe er der store skab til sit porcelæn. Der var mørklægning, og der var myggenet. Og det er der over det hele. Herinde har vi, hvad det hedder, bøjlestang, som kan hænge til tøj. Herude har vi selvfølgelig toilettet. Der er en vask, der er til at drejebare. Der er brugskabinen indenfor her. Der er særskilt, det vil selvfølgelig kan man dele op. Inde under sengen kan man komme til det, man havde puttet ind ude i sit magasin herude. I sin garage. Der er masser af plads. Men kig ud til Hinter Caravan i Ålum og se det der lille vidunder.